Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffer Sy i Skanderborg. I dag vil jeg vise jer, hvordan man syr i double face, two face, stof med to sider. Og det er det stof, som det her jeg har valgt, som er sådan en rullamsagtig udseende. Så det er altså stof, som har ret på denne side, men faktisk også en ret på denne her side. Kombination af plys og en lidt velour-agtig side. Jeg har tænkt mig at sy Onions 1008 jakke. Det er en super enkel jakkefasong, hvor krave og revers er ligesom ud i et i mønstret. Og det er nogle fordele, som er gode at bruge af i netop det her stof. Når jeg klipper i rullam, så skal man for det første være opmærksom på, at overfladen her er velour, så lugen skal vende med lugen opad, for at man får den flotteste farve på stoffet. Så når jeg ærer her, så kan jeg mærke, at det er helt glat, og det vil være den retning, det skal være, når jeg ærer op af mit forstykke. Når jeg lægger mønstret på, så klipper jeg altid i enkelt lag, altså jeg klipper ikke to forstykker på én gang. Så jeg klipper i enkelt lag, og så klipper jeg med små nip med det yderste af saksen, hvor jeg presser spidsen af saksen op under stoffet. På den måde så klipper jeg ikke hårene lige over, men jeg kan ligesom trække stoffet fra hinanden, og jeg får en pænere kant, fordi der er jo ikke noget her, der skal afsluttes med skrubberen eller noget. Men på den måde kan jeg trække det fra hinanden, og jeg har altså ikke det samme, som hvis jeg bare klippede ned igennem, og så simpelthen klippede hårene fuldstændig over. Så klip hver enkelt del for sig, og pres saksen op under bagsiden af stoffet med små bitte nip. Helt bitte små træk, og så kan man se, at hvordan stoffet bliver meget pænere delt i lugen her. En anden lille ting, jeg har gjort anderledes, det er, når jeg laver min indsnit. Den har et ret stort brystindsnit. Og fordi det er sådan noget kraftigt stof, så klipper jeg simpelthen hele indsnittet ud. Så jeg har klippet indsnittet med en halv centimeter sømmerum indvendig. Så jeg ikke får sådan en kraftig pølse af stof, når det nu er så tykt i forvejen. En anden lille ændring, jeg har lavet på Onions mønster her, det er, at ryggen her er med søm, og der ligger en lille smule fason i den. Det har jeg valgt at undlade, fordi stoffet her er sådan lidt fyldigt, og så har jeg valgt at lægge den til fold. Men lad os prøve at se, hvordan vi syr i det her double face. Og jeg starter simpelthen med at sy indsnittene. Og jeg har trådet med en almindelig polyestertråd, og jeg har en 90'er nål i. Og så skal jeg lægge indsnittet lige lidt over hinanden her. Jeg har jo altså en halv centimeter søm, så det er en centimeter, det lige skal lappe over hinanden. Og jeg tager det øverste ned over det nederste af indsnittet. Og så syr jeg sådan lige et par millimeter fra stofkanten. Og herude i spidsen af indsnittet, der laver jeg et lille skrå snit, så sømmerummet ligesom falder lidt på plads. Så jeg laver et lille vinkelsnit her. Og det gør, at jeg kan få syet ud her i kanten, uden at jeg får sådan en tuts. Så jeg simpelthen stikker mit indsnit ude for ret siden. Det er jo et look, der godt må blive lidt råt med de her udvendige sømme. Så på den måde her får vi sådan et udvendigt indsnit. Laver lige et indsnit magen til den anden side. Så har vi indsnittet klar her. Og det næste, der skal ske, det er, at vi skal sy skuldersømmen.
og på Onions model 1008, der går skuldersømmen helt op i kraven. Og vi skal lave de her udvendige sømme. Det her, det er ryggen. Så skal jeg have forstykket lagt hen over. Sådan her. Så her har jeg forstykket, og det skal ligge ovenover bagstykket heroppe i skuldersømmen. Jeg har jo lagt 1 cm sømmerum til, så min søm den skal egentlig ligge over 2 cm. Her har jeg mit sømmerum, og det har jeg herinde. De to linjer de skal mødes. Så den lapper egentlig 2 cm over hinanden. Og så syr jeg 1 cm inde. Til kanten af ærmegabet. Og så har jeg min skuldersøm her. Jeg har så muligheden for at klippe min søm lidt ned, hvis jeg synes, den er for bred med denne her centimeter. Så jeg tager min fine saks og klipper på samme måde, som da jeg klippede i mønstret ud, hvor jeg presser saksen op under pelsen her med små nip, så jeg stadigvæk får lov at få pelsen til at stride frem. Så på den måde hele vejen henover klipper jeg sømmerummet ned til en matchende bredde, ligesom jeg gjorde ved indsnittet. Og så kan jeg trække den her fra hinanden, hvis jeg ellers har fået klippet hele vejen igennem, sådan at jeg stadigvæk får en fin pelset kant. Så er vi klar til at sy ærmet på, og det foregår på samme måde med de her synlige sømme. Og det er ærmet, jeg lægger nederst, og så lægger jeg her mit bagstykke ovenpå. Og igen skal jeg huske, det skal overlappe hinanden med 2 cm fra den råkant til den råkant. Og så kører jeg simpelthen rundt i hele ærmekuplen. Husk at bruge dine markeringer for skuldersøm, og der er også en markering for forstykket. Så vi har dem at pejle efter. Så er vi ved at hænge godt sammen her, og nu er jeg klar til at lave ærmesidesøm. Og det gør jeg på almindelig vis, fordi det simpelthen er rent udsagt et bøvl at komme helt ind i det ærme og lave de udvendige sømme. Det kan lade sig gøre, men vi tager her og lægger stoffet ret mod ret og syr ærme sidesøm. Så har vi jakken til at hænge sammen, og det sidste jeg lige mangler er at sy en smart lukning på. Jeg har valgt sådan et læderspænde her, som jeg skal have placeret og syet fast her på jakken. Så har jeg placeret spændet her, og så kører jeg ned i den stikning, der allerede er her. Og jeg har sat stinglængden op, så jeg nogenlunde kan følge de sting, der er syet i forvejen. Stopper med nålen nede, sådan. Så sidder den fast. Og modparten her på den anden side. Og den får lige samme tur rundt i kanten her.
og den der. Så har vi et stykke ulomsjakke. Double face, two face. Kært barn har mange navne. Men det er faktisk ikke særlig svært at sy i. Lige med de her fif, så kommer I godt igennem og sy i noget super smart stof. Rigtig god fornøjelse.